af EU's folkevalgte parlament, som alle vi danske borgere skal forholde os til. Men hvad er det egentlig, vi stemmer til hvert 5. år? Og hvordan kan vi være sikre på, at vi rent faktisk stemmer rigtigt? Velkommen til DRK's Ind og Ud. Hvert 5. år er der Europaparlaments medlemsvalg, hvor der skal vælge 751 nye medlemmer, heriblandt 13 danskere. I 5 år skal de så sidde og diskutere nye lovforslag, som kan have indflydelse på mere end 490 millioner medlemmer, fordelt ud på 27 lande, som er medlem i EU. Indimellem er der dog mange kritikere, der sætter spørgsmålstegn til de nye lovforslag. For eksempel er der nogen, der ikke helt kan forstå den nyeste idé, nemlig med, at det skal være lovligt for østeuropæere at tage her til de vestlige lande for at tage en uddannelse, for derefter at tage hjem igen. Og med det ord skal vi nu byde velkommen til formand for Forpartiet, Frans Junge, og formand for Imodpartiet, Søren Bjørnskov. Søren, hvorfor er du imod dette problem? De kommer til landet og bruger, vi har gratis uddannelse, og når de så har fået deres uddannelse, så tager de bare hjem igen, og så er de penge, vi har brugt på dem, bare spildt. Men Frans Junge, formand for Forpartiet, hvad er din holdning i denne sag? Jeg synes ikke, det er en dårlig idé, at de tager hjem igen, nu hvor det er en god måde at hjælpe de andre lande, som også er med i Europaparlamentet. Skal vi så ikke bare sende en masse penge dernede, i stedet for at de tager vores uddannelsespladser? Jamen er det ikke bedre, at vi sender faglærte ned, nu hvor et land ikke kan fungere uden faglærte? Men vi har jo ikke uendelig mulighed for at uddanne folk. De tager nogle af de pladser, som nogle danskere kunne have haft gavn af. Men er det sikkert, at de tager hjem igen? Hvis deres land ikke er velstillet, så er der jo bedre mulighed for dem her at tjene penge. Men så tager de jo arbejdet for danskerne. Er det så ikke bedre, at nogle danskere de får arbejdet og hjælper Danmark? Er det ikke ligegyldigt, hvad for et land de kommer fra, så længe de gavner Danmark? Virksomhederne kigger jo ikke på, hvilket land de kommer fra, men hvem der er bedst til jobbet. Jeg bliver simpelthen nødt til at afbryde det her, det var ellers super spændende. Men I kan altid tjekke ind på vores hjemmeside, drdk/ind og ud, hvor I kan stille spørgsmål efter programmet her til Frans og Søren. Tak for i aften.